Velkommen. Vi starter med at lave et rektangel. Målene skriver vi ind nede i højre hjørne. Vi trækker den op med værktøjet pulle, skriver højden i de 15 mm og laver den om til en gruppe, for at den ikke skal klistre sammen med de næste ting, vi lægger ovenpå. Så lægger vi et nyt bræt ovenpå, og igen skriver vi længde og bredde og trækker den op med pulleværktøjet og skriver dimensionerne ned i højre hjørne. Nu skal det bræt også laves til en gruppe, og vi kan så tage en kopi af den med værktøjet Move, samtidig med at trykke Ctrl. Afstanden der bliver flyttet, taster vi ind nede i højre hjørne, det er ballens bredde delt med 2, og der skal være 2 brædder på langs, så skriver vi 2x og får dermed også 2 brædder liggende på langs. Sådan. Og så skal vi have nogle brædder, der går den anden vej. Og vi tegner igen en firkant til at starte med. Og skriver målet ned i højre hjørne. Trækker den op med værktøjet pull og skriver tykkelsen på de 18 mm ned i hjørnet. Igen markerer vi og laver en gruppe ud af det. Og nu skal vi så have kopieret den ud, så der ligger nogle flere. Det kan være lidt svært at ramme, men træk den en lille smule ud, og så restafstanden divideret med 2, og så 2 gange 2x. Så har vi den der. Så skal vi have nogle klodser lagt på. Klodserne skal være 75, så det skriver vi i bundmålet og trækker den op til de 80 i højden. Og klodsen skal også laves til en gruppe. Og så er vi klar til at tage en kopi med Move og trykke på Ctrl. Og igen lidt svært at få vidden og få den trukket den rigtige vej. Men kører nærmere på, så er den nemmere at styre. Ja, og det er stadigvæk lidt svært, men sådan. Og så er det bare afstanden. Og 2x, så har vi de 3 klodser liggende der. Der skal et bræt ovenpå til at holde dem sammen. Så vi tegner igen et rektangel og trækker den ud. Skriver målene ned i højre hjørne. Og trækker den op med værktøjet pull. Og de 18 mm skriver vi ned i hjørnet. Så har vi lavet den, og nu skal vi så have fordelt den 3 gange derovre, så vi markerer den igen fra venstre mod højre. Og har nu markeret den gruppe, som vi skal flytte. Vi bruger værktøjet Move, bare ved at trykke på N, og så holde Ctrl nede, så flytter vi den. Og afstanden vi flytter den er igen halvdelen af restafstanden. Og 2 gange, så har vi den færdige palle. Nu skal der nogle mål på. Det var så bredden på den, og det var længden. Og så var der lige nogle mål over på de forskellige brædder, hvor tykt var de. Det kan ikke være lidt svært at få ramt den, så zoomer ind. Og tager målet ud, trækker målet ud fra måleværktøjet. Og det samme her. Flytter lige tallet, så man kan se, hvad der står. Og klodserne skal lige angives, og der var 9 af dem i 75, 75, 80. Og toppladen på de 15 mm skal vi også lige have indikeret. Det var en 15 mm krydsfinhedsplade, så vi skriver
15 mm plywood og ja, så er den sådan set klar. Så kan tegningen sættes til produktion. Jeg håber, vi får masser af fine tegninger fra jer, som vi kan producere til jer. Tak for nu.